Godmorgen. Det er blevet rigtig vinter der. Jeg kom op lige før 9, så vil jeg uploade mit morgenvideo. Så antalvisninger er stadig igen i procent. Fra 80 til 82%, så det er stadig 2%. Så det vil jeg godt lave en video om. Så hvorfor det stiger, det ved jeg ikke. Stedet med det også, ved jeg ikke om det var 185.000 i går, men det udregner jeg jo altså i løbet af året, det er så 82% de sidste 28 dage. Så altså på et tidspunkt så stopper det jo, fordi hvis visninger ligger omkring 160-70-80.000, hvis det bliver normalt, at visninger ligger lidt højere, jamen så falder det der procent jo. Så, men jeg tror, at det falder igen. Så 82% af det sted altså på 28 dage. I forhold til, det står stadig, men normalt ligger omkring 93.000, der står der, 93.000 og 117.000. Så det tal blev så, det blev så en ny normal. Nej, hvis det bliver en ny normal, og mine visninger ligger omkring 120.000 og 190.000. Så bestemt af. Men ligger der så over 16.000 nu. Den havde været under. Den har lige været nede under 16.000 et par dage igen. Så man holder sig, men det går også godt hurtigt. Jeg har sagtens mist 100 subscriber og 200. Så, så det synes som om, jeg holder sig over 16.000. Så når vi skal bare lige på op, skal op på 16.000, 300-400 stykker, så bliver den nok over 16.000 og nok på 300-500 stykker der. Om et par måneder, men jeg synes altså ikke, 16.000 er ikke særlig meget. Og heller ikke 17, 18, 19. Så 20.000 altså heller ikke specielt meget. Så, så kunne det være meget rart at komme op over de 20 i hvert fald, så man havde 20.000 subscriber. Så hvilken ikke er særlig meget, så skal også gerne meget højere op. Og så på, og op mod de der 30-50.000 og sådan noget. Nej, hvis man havde over 50.000 subscriber, jamen så, og uploader et eller andet mærkeligt video som det her, jamen så er der så nogle for sjov få procent, der lige åbner. Så i stedet for at få 100 visninger, jamen så er der så 500, der kigger. Så er der måske op til 1.000, der kigger. Så hvis jeg kan få så mange subscriber af omkring 1.000, uanset hvad jeg uploader, der er 1.000, der lige kigger 2-3 minutter for sjov skyld. Så vil jeg få mange visninger, fordi jeg har 42.000. 42.000. Ja, så laver 100 videoer om ugen for eksempel. Laver 400 videoer om måneden, og så vil jeg så 400.000 visninger om måneden jo. Hvis jeg laver 300-400 videoer om måneden og har lidt over 1.000 visninger, jamen, så vil jeg have dobbelt så mange visninger nu. Så 1.000 visninger, det var bare, hvis jeg havde 50.000 subscriber, og det var så bare 2%, 2% af min subscriber bare lige skulle kigge. 1% af 50.000, det er så 500, så det så bare 2-3% af en subscriber lige kigger 2-3 minutter. Så det der, jeg tænkte på, kunne være bedre at have et højere nummer subscriber, men det er ikke noget, har mørk noget indflydelse på.